Nu vil jeg vise, hvordan vi regner areal og omkreds ud. Og vi starter med areal. Radiusen er 4 i den her cirkel, og man regner areal ud ved at sige radius i anden gange pi, så det er 4 gange 4 gange 3,14. Det giver 50,24. Så regner vi areal ud. Omkredsen, så regner du ud ved at sige diameter gange pi. Så siger vi 8 gange 3,14. Og det giver 25,12. Så omkredsen er 25,12. Og arealet er lige med 50,24. Det var det.